forskellige måder. Men vi behøvede ikke kun have med restaurant at gøre. Altså, der kan være så mange mærkelige ting. Jeg forstod engang, hvordan franskmanden fungerer i Danmark, når jeg havde med distributionstoppen i Japan. Og jeg havde interviewet de der distributionsfolk, fordi jeg arbejdede for fødevareindustrien. Det var et projekt, som var sponsoreret 50% af ministeriet og 50% af virksomheden, og så rejste jeg i 13 lande for at interviewe de mennesker, som havde arbejdet med nogle danske virksomheder og havde kontakter og sådan noget. Og så skulle jeg spørge dem, hvordan har I oplevet det at være i Japan, og så bagefter dem, der var i Japan, hvordan har I oplevet de mennesker, hvem kender I? Så det er utroligt spændende. Så, som jeg sagde før, dem i Danmark, de kunne ikke sige noget som helst om de mennesker, de kendte. Og dem i visse lande, de kunne sige en masse om Peter og Jan og sådan noget, alt muligt. Blandt andet der i Mexico, de kunne sige, at Peter, han kunne godt lide blondine. Eller, og det havde ikke noget med, at han kunne lide blondine, på den måde, som at de havde været på et værtshus. Nej, han havde bare bemærket, mens de kiggede, at han gjorde sådan en gang imellem. Det var det hele. Og så skulle han vise, at han var opmærksom. Altså alle de historier, som jeg fortæller, jeg har en version, der er meget længere for hver af dem, hvor vi kan, når vi arbejder med cases og sådan noget, så går jeg i dybden med det med en masse mere. Her antyder jeg kun, så man får et indtryk. Det er en introduktion. Men hver enkelt historie er en case, der kan være op til en time med en masse, altså fordi det kommer fra undersøgelser, interviews, systematiske samling af data. Men altså, når jeg så var i Japan, så de sagde, når båndoptageren var tændt, I skal lige vide, hvad det hedder på japansk, eller båndoptageren, nej, det hedder TABEREKODA! Det er meget nemt. TABEREKODA! Det er på japansk, ja. Og en tape recorder på engelsk, men altså, så sagde de så, at her er danskere, de er meget fine, og de er ikke som amerikanere. De er forstående, de ved, at vi ved bedre. Der er sådan noget, der kom. De respekterer også, de ved, at vi har styr på det, de kan selv ikke have styr på det, fordi amerikanere, de tror, de kan bedre end os, så de forstår ingenting og sådan noget. Der kom så noget i interviewet, men man skal ikke sige noget negativt om danskere, når det handler om Danmark, til amerikanere, så siger de noget positivt, og amerikanere rækker ned på dem i Korea, eller sådan noget, ikke? Sådan fungerer det i Japan. Ja, I er meget bedre end koreaner, for koreaner har ikke forstand på det og det og det. Ja. Sådan er det åbenbart. Sådan er det også i Danmark, skal jeg lige så sige. Men, når det var færdigt, er båndoptageren slukket, så siger de, I don't understand. I call Danmark. 1 o'clock Friday afternoon. Factory close. I talk to manager. Manager, tell me, pick up his children, go soccer, football with children. Tell me about his wife. Wife, very active. He has to cook tonight, wife meeting, locals. Society, why should I hear this? Det er, altså, det er ret skæg, altså, japaner. Men det, altså, det er endnu bedre end franskmand med hensyn til... Hvis vi har tid, så vil jeg vise dig, hvordan man erklærer kærlighed, når man er japaner. Men det gør jeg ikke lige nu. Det er faktisk ret underholdende. Det kan du glæde dig til. Men altså, det gør jeg en gang imellem, ikke dengang. Så de, han fortæller, at de tre der, og det er toppen, virkelig toppen af hele distributionen, de siger, at vi ringer, jeg skal tale med nogen. Og de siger, at fabrikken er lukket, jeg skal afsted, jeg skal tage mine børn til fodbold, og min kone er ikke hjemme, fordi hun er aktiv i lokalsamfundet, og det er mig, der skal lave med i aften. Og det fortæller han mig, det. Hvorfor skal jeg høre på det? Og der har vi også noget begreb, mæssigt og interessant. Det er, hvad er privat og hvad er offentligt? Hvad vedrører? Men også, at der gik det op for mig. Jeg vidste det godt i forvejen, skal jeg sige. Men jeg synes, det er et godt eksempel, at hvordan danskere opfatter franskmanden. Fordi japanere, de siger, jeg kan ikke forstå, hvorfor danskere skal sige sådan noget, men danskere, de ved ikke, de er ved at tale til japanere. Og det er vigtigt for en virksomhedsleder, som bor i Jylland i det mindste, at gøre opmærksom på, at han har godt nok et højløn og alt det der, men han er også en god far, og han går op i det lokale samfund, og han deler de værdier, som vi alle sammen deler. Altså det er en del af hans legitimitet, og hans måde at føre sig frem, det er at vise,
en anstændighed, en forståelse. Det er nogle værdier, han har gjort det sit, og derfor bruger han det i samtale mange gange. Ligesom når man er på den sociale højskole, så skal man række ned på nogle bestemte typer, eller omvendt, eller når man er i designområdet, så også, altså vi har hver vores, eller når man er i marketing, eller i finance, eller sådan noget, eller på humaniora og samfundsvidenskab. Altså der er alle de der ting. Men når jeg kommer til Frankrig, så er det nogle af mine venner fra dengang, jeg læste, som henter mig i lufthavn, og så siger de, ja, jeg har lige, der er kommet de der, for eksempel for et par år siden, så vil de have sagt, der er kommet de der svenske millennium der, og de var rigtig gode, altså der sker dem, der er også nogle gode film derovre, men i Danmark har jeg også set den danske film der. Det vil sige, de blærer sig i dansk sammenhæng med at vise, at de følger med nogle ting, som har noget med kultur at gøre. Men det er mine venner. Jeg ved, de blærer sig ikke. De synes, det er spændende at snakke om. Der er ikke noget med at blære sig. De synes, det er spændende. Men prøv at forestille jer, hvordan det er med en virksomhedsejer, som jeg kan huske, var død irriteret over, at han er samarbejde med en fransk virksomhed, hvor han sagde, at han er så stolt. Han praler, han snakker om alt muligt, også med kultur. Han har også været i Amsterdam, og så han fortæller, at han har set den udstilling med dit og dat, og hvorfor skal jeg høre på det? Og så har han også fortalt, at han er klar over, at Bilogus, der er en ny film, der er ved at komme, og hvorfor skal jeg høre på det? Og så ved han alt om golf. Og så var det rigtig godt, fordi jeg ved også noget. Jeg er faktisk ikke så tosset. Så det var en gang, jeg inviterede ham på Nyborg Golfklub der. Og jeg sagde, vil du ikke blive en fredag, så kan jeg vise dig lidt. Og sådan noget. Ja, og så tog jeg med på golfklubben. Han kunne ingenting. Det må have været pinligt for ham. Virkelig pinligt. Det er virkelig, altså franskmænd, de kan ikke tåle altså sådan noget. Den har jeg hørt mange gange. Når franskmænd taber i fodbold, så ringer tre journalister. Hvordan har franskmænd det nu? Det må være hårdt for den. Det kan de ikke tåle. Det har jeg sådan i 20 år. Hver gang der er et eller andet, jeg ved ikke, hvad de forestiller sig, de journalister der. Jeg tror faktisk, man er ligeglad. At dem, der ikke er ligeglade, de har et problem, ligesom dem, der er Brøndby-fan og FCK-fan og sådan noget. Men altså, de her, som tror, at franskmanden han var så stolt, de har misforstået det hele. Jeg interviewede franskmanden, og på et tidspunkt kommer han og siger, han siger, ja, altså vi samarbejder med, han er faktisk okay, men det er utroligt, altså han har ingen kultur, altså han snakker kun om golf, og det nogle gange nænder også noget med fodbold, og sådan noget med, han interesserer sig for ingenting, han bemærker ikke noget, og så kommer han nogle gange med en gave, det er altid det samme, altså en flaske snaps, så det, han kommer bare, nu har jeg kommet med min gave, han kommer næste gang, der er 15 flaske snaps. Der kommer en 16, og han bemærker engang, om vi drikker det, man er ligeglad. Totalt fraværende er de i Danmark. Fuldstændig ligeglad nu. Og så hans inkultur er helt utrolig. Og så blærer han nu. Han sagde, at jeg skulle blive, og så tror jeg, han ville vise mig noget spændende. Nej, han skulle vise mig, hvor god han var til golf. Jeg havde ellers fortalt ham, at jeg vidste alt det, jeg havde brug for at vide om golf, fordi jeg kan ikke høre på det mere. Han har fortalt, nu giver jeg ikke høre på det mere, men han bliver opfattet, jeg ved alt om golf. Når man hører det, så ser man, at det er klart nok jo. Men den danske direktør er overbevist om, og den franske, de har misforstået hinanden. Og så har jeg skrevet her, altså jeg behøver ikke, altså jo, jeg har skrevet Rusland, fordi der er mange lande, jeg kunne tage med Rusland, fordi i Rusland, da jeg er interviewet, så siger de, at de har svært ved at forestille, at man kunne være ven med en franskmand. Fordi franskmænd igen, de fortæller, hvor godt de har det hele tiden. Og det er rigtigt, mine venner, når de møder mig, de siger, du skal ikke bekymre dig, jeg har det godt, og virksomheden har tjent så meget, og vi sælger godt, eller mine børn har det fint, og jeg er ikke skilt, og jeg ved ikke hvad, altså hvad det er. Og det er det, de fører frem først. Fordi de ved, at hvis de ikke har det godt, så skulle jeg bekymre mig, og så skulle jeg prøve at hjælpe dem med et eller andet. Og det vil sige, det er nærmest en pligt at fortælle, du er min ven, du skal ikke bekymre dig, jeg har det godt, derfor skal jeg fortælle om, hvordan jeg har det. Men i Rusland er det lige omvendt. De har været vant til at være undertrykt i så mange år. At for at være venner, så skulle man sige, min kone, hun er fuldstændig umulig, hun slår mig. Altså, man var nødt til at overdrive den anden vej for at få fortrolighed med nogen, eller min mand, han er ikke til at holde ud, eller så. Altså, man deler venskab med det grusomme og det, som er skjult. Og når man møder sådan nogen der, så kan man ikke forstå, at man kan blive venner. Præcis på samme måde som en franskmand, der ironiserer opad, som siger, kan du stå på ski? Hvis du spørger mig, så vil jeg sige, jeg tror, der er 125, der er bedre end mig. I virkeligheden er der 250, men jeg siger 125.
fordi det ville være noget værd noget at blære sig med sådan noget, når jeg har lært det dengang jeg var 18 måneder, så selvfølgelig kan jeg det, du kan gå, så jeg kan også slå på ski. Men i Spanien så siger de, at danskerne de er utrolig blærende, fordi de bruger falsk beskedenhed konstant. Og falsk beskedenhed, det er det værste, man kan gøre. De vil meget hellere have den der franske ironi. Det synes jeg er helt okay. Men hvis der er nogen, der kan være enige om nogen, det er danskere og amerikanere, de synes begge to, at franskmand er arrogant. Det er klart. Sådan er, man kan altid finde nogen, man er enige i. Ja. Så, og jeg skriver her. Når fik havde de den på? Jo, den var på, den der, ikke sandt? Mens jeg talte. Jo, godt. Undskyld, og nu laver jeg kluder i det. Nej, ja, tak skal du have, det er ret vigtigt. Det var godt, du sagde det. Jeg kan ikke se, hvad der står der. Ja, altså det, der er min pointe, det er, nu har jeg fortalt om virksomheder. Nu har jeg fortalt om virksomheder. Men faktisk, det med Voldsåse, som I kender, der er mange af det, jeg siger, det passer også der. Der er for eksempel nogle af de film, jeg har været med til at lave med Anders Bo herfra, som er fotograf, og så Anja Dalhoff, som er filminstruktør. Så har jeg lavet nogle filmintegration, og så viser vi blandt andet nogle situationer, hvor der er nogen, der opfatter helt forkert den adfærd. Altså for eksempel en mand, der kommer og får sit sæt tøj, som han har fra sin far, for at komme med at tale med kommunen, og kommunalmedarbejderen er klædt på, helt afslappet for at vise, at det er uforpligtende. Ja, det er godt, du kommer. Hej, hej. Og sådan noget. Altså, det giver virkelig nogle clash, ikke? Og så dem, der kan lide at spise på gulvet eller spise med hænder. Altså, jeg kender nogle indre, som er nogle af de rigeste indre inden for reklamebranchen. Og de var her i Danmark på et tidspunkt, og så spiste de alle sammen uden gafler, fordi de synes, det var noget. Det kunne de ikke, altså det gider de ikke. Så de spiste af en fælles fad rigtig god mad med fingrene. Og så har jeg en ven fra Valladolid, som opfører sig næsten som en kineser ved mærkevalg. Og det kan min kone i hvert fald ikke holde ud. Og det kan jeg da godt forstå, altså det gør vi ikke. Selvfølgelig kan hun holde det ud, det er bare for at få jer til at grine. Men, derfor at fortælle Voldsmose der, som I ikke kunne se på det lille skærm, jeg har foran mig, det er, at nogle af de ting, jeg siger, det gælder også for noget, der har med integration og forskellige kulturer. Det er ikke kun et spørgsmål med det med nogle virksomhedsrelationer. Det kan også være den måde, hvorpå man takler. Og så har jeg som et eksempel en dansk virksomhed, som bliver købt af en fransk. Og så kommer de til mig og siger, vi har hørt, du ved noget om sådan noget, så vi kommer alle sammen og på Grand Hotel. Så skal du komme, og vi skal snakke og sådan noget. Nå, hvad er det? Nå. Og det viser sig, at de mener, at franskmanden er totalt åndssvag. Og direktøren især, fordi han... Han taler til de der mennesker og privilegerer nogen og siger, du som har været tidligere ansat der, eller du som har en diplom i biologi, eller sådan, du må vide noget om sådan noget, eller du. Han har sine særlige relationer der, som han peger på. Altså. Han skal markere forskel hele tiden, og det er ham, der afslutter mødet og sådan noget. Og, så det de er virkelig, og de regner, han behandler os som børn, altså. Og så talte jeg med direktøren, den franske, der er lige kommet der og overtaget virksomheden. Altså, der er mange danske virksomheder, som er blevet købt af franske. Og jeg har de samme historier med amerikanske virksomheder. Jeg har også nogle danske virksomheder, der har købt spansk virksomhed, hvor jeg har interviewet i spansk, og også med kinesisk, det er ret skæg. Nu kan jeg ikke komme med eksempler i alle mulige retninger, men det er det samme, der bliver sagt nogenlunde. Så det, der sker, er, at han fortæller mig, ja, det er utroligt svært at lede, fordi de der mennesker, nu har været der et stykke tid, jeg ved ikke, hvem de er. Jeg kan ikke få det at vide. Jeg aner ikke, hvem de er. Jeg kan ikke få at vide, hvem de er, hvad de har gjort, særligt hvad de har ansvaret for. Det er utroligt svært, og det er ligesom det lukket og sådan noget. Og så tænker man så om jo. Altså det der er, den måde, hvorpå man leder en virksomhed eller en gruppe, det er, at man har ansvar for at være en slags coach, eller en, der skal samle og så give videre tilbage, ikke? Hvorimod det eksempel, jeg gav i IKEA før, det var, at har I alle sammen talt om det, eller er vi enige om det, eller sådan. Det skal en franskmand ikke. Han skal vise, at han kender de forskellige, så han kan spørge. Og så er det også tilladt at afbryde, og så komme igen med en ny idé bagefter, hvilket de danske i virksomheden, de synes, det er ufatteligt, fordi vi har konkluderet noget, og så er der nogen, der gør opmærksom på, at der er det og det problem, og derfor skal man tage det op igen. Det gør man ikke. Men i hvilken rationalitet har autoritet? Altså i Danmark,
Og i Sverige også er det endnu værre faktisk. Og der er mange, blandt andet Flemming Lindeløg, jeg husker, når vi var færdige med undersøgelsen en gang, han sagde, næste gang skal vi arbejde med Sverige, Dominik, fordi det er endnu mere besværligt. Men altså, når for eksempel Renault samarbejdet med Volvo, de var ved at fusionere på et tidspunkt, så gik det ikke. Så foretræk svenskerne og amerikanerne. Men så sagde franskmand, at dem i Sverige, de sagde, at dem i Frankrig fra Renault, de var totalt underlagt autoritet fra topledelsen og sådan noget. Og så dem i Frankrig, de sagde om svenskerne, de er totalt underlagt gruppens autoritet. De er ligesom børn. Kan I huske det, jeg sagde om de der studenter, der tog til Spanien og så sige, at det er barnagtigt? Når man er lidt ældre, så gør man det samme igen. Hvis man ikke har lært at arbejde med kulturforskel og arbejde med de ting, jeg underviser i der, så bruger man bare nogle andre kriterier, i stedet for at tage notat eller sådan noget. Det er autoritet og kvalitet og sådan nogle ting. Men det er altid det samme. Og det, der karakteriserer de der unge mennesker, som jeg talte om før, det var, at de var unge. Og jeg ved ikke, om I kan huske, hvad det er at være unge. Jeg vil beklære. Altså, man holder op med at være unge den dag, man har tænkt en gang. Jeg er stadigvæk er unge, og jeg tror, alle dem, der er her, har tænkt den tanke, og derfor er ikke unge længere. Men når man er ung, så er man mere optaget af, at man ikke er et barn længere. Og derfor er det utrolig vigtigt, når man bevæger sig rundt omkring i verden og siger, tag de mig for et barn, tag de mig for en barn, eller sådan noget. Fordi de går mere op i at finde ud af, om de bliver opfattet som et barn, så er de ikke moden af det her. Men når man får et job, så vil man blive taget alvorligt som en medarbejder, der har et ansvar, der har styr på det, og man kan ikke lide, når man ikke føler respekt, og man mærker, at det ligner noget, at man stiller spørgsmålstegn ved, om man er dygtig nok. Problemet er, at man aner ikke, hvordan man kan registrere den der respekt, som der er tale om. Og derfor siger man, ja, de er totalt underlagt gruppens autoritet. De har ingen personlighed, de tør ikke stille spørgsmål, altså det er gruppen, altså det siger, nogle danskere siger det også om Sverige, men altså i Frankrig, de siger det også om en del danske virksomheder, at gruppen betyder for meget, plus at man kan ikke finde ud af, hvem der kan være, at man kan ikke få oplysninger, og jeg kan fortælle, at en af de virksomheder, jeg arbejder for, selvom de havde fået at vide, at den person, der kom, var deres chef, så da jeg lavede undersøgelsen i virksomheden, så viste det sig, at der var ingen, inklusive topledelsen, der vidste, at den mand, han var en chef. De troede bare, at det var en ingeniør, som var kommet for at prøve at se nogle ting og tjekke noget, og det kunne de ikke lide, fordi det var som om, man ikke stolede på dem. Fordi han vidste en masse om teknik og sådan noget. I virkeligheden, han vidste en masse om teknik, men han gjorde det for hjælp. Han synes selv, han kom med at prøve at hjælpe. Altså, han gjorde det positivt, han brugte meget tid på det. Han tror, han kom med noget, som var værdsat, men det udviklede sig til, at folk meldte sig syge eller havde et eller andet møde et andet sted, hver gang han kom, fordi de kan ikke snakke med ham. Indtil det gik op for ham, at han var overdirektøren af hele den danske virksomhed. Det stod ellers på hans kort. De havde set det, men de troede bare, at det pynt, fordi de kunne ikke få det til at passe. Så groft kan det være. Det lyder helt utroligt, ikke sandt? Men det er sådan, det var. De blev helt overrasket, da de fik det at vide. Og det kunne gerne, altså det var ikke noget problem, fordi jeg har fortalt dem, det I skal gøre, det er at sige, det var ikke godt for os, vi beklager meget. Det synes vi, så kan man starte på nyt, det kan han godt tage. Det er jo ikke noget problem faktisk. Ja, så autoritet, det er altså noget, som er en forventning, men man forventer forskellige former for autoriteter. Fordi autoritet udtrykkes på forskellige vis. Så det er kultur udtrykkes på forskellige måder. Det samme gælder effektivitet.